Lille Krøl, tak fordi du kom. Jamen det var... Og velkommen her på Frederiksberg. Tusind tak skal du have. Jeg holder jo meget Frederiksberg og kommer her meget, så det er en stor glæde. Det er godt, ja, fordi jeg ved, du sidste år havde en reception her på Frederiksberg. Ja, ja. I anledning af, hvad hedder det? Det hedder reception, bogreception. Ja, hen på Café Intime. Du forfatter og digter, skal vi lige have med, ja. Ja, og jeg har skrevet 35 bøger og fået 11 udgivet, alt fra autobiografi til krimi og digtsamling om naturen og Anna Anker og Heiko. Det er en lidt blandet landhandel. Ja, ja, ja. Og det er noget, du... er det noget, du altid har brændt for? Ja, jeg har brændt for det hele mit liv. Det første digt, jeg skrev, det var teenager, om en, jeg gik i klasse med. Jeg har ikke gemt digtet, desværre. Nej. Og så har jeg brændt for det lige siden. Og så debuterede jeg i 2010 i en antologi, der hed Fragmenter fra det poetiske bureau. Ja. Og jeg er medlem af Dansk Forfatterforening også. Og så lige pludselig, og så fra 2010, så tog det fart? Eller, ja, det gjorde det. Så kom åbningen? Ja, det gjorde den. Ja. Ja. Jeg begyndte, og så sendte jeg nogle digte ind, og en digtsamling til et forhold, der hedder Mellemgård, og så fik jeg den igennem, og debuterede der. Og det var en festdag. Det var, jamen, jeg var helt oppe at køre. Jeg vidste næsten ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv, da jeg debuterede. Nej. Og havde min første bog i hånden. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Og den står også i de Dansk Forfatterforeningens lokaler nu. Og det er jo fantastisk, fordi jeg ved jo, der er mange som dig jo, som sidder og skriver. Det kan være digte, noveller, romaner. Ja. Og det er jo altså ikke alle, der ender med en eller anden krimi, der bliver udgivet i det meste af Europa, vel? Det er en hård kamp, ikke? Ja, altså det er et meget hårdt marked, og der er virkelig mange bud, så man skal virkelig være fremme i skoene, ikke? Ja, man skal være arbejde som også. Det skal man. Udover at skrive, så skal der også slides nogle såler, kunne jeg forestille mig. Ja, og man skal kontakte forskellige blade, og man skal skrive på Facebook og arbejde hårdt for det i det hele taget, ikke? Ja, ja. Det er jo det, fordi det er jo kun de store forlag, der har sådan, hvad skal man sige, reklamebudgetter, de bruger og sådan noget. Ja, ja. Det forlag, jeg har, der har der ikke så meget PR som penge, så jeg må selv gøre det mest, ikke? Ja, ja, ja. Du er som de fleste andre forfatter i virkeligheden i den situation, der er også, ikke? Så. Så er du kommet ud på bibliotekerne? Ja, der er. Ja. Jeg er kommet ud på, jeg tror det er en 7... Jeg tror, jeg har 7-8 stykker på bibliotekerne. Sådan. Ja. Så er man ligesom i gang, ikke? Ja, og Naturens Vel og Elitens Marit er også kommet ud, og det er også en ny krimi. Ja. Hvordan var det på Café Intime at holde reception der sidste år? Det var en kæmpe stor oplevelse, fordi at der var en del mennesker, og jeg både sang og læste op af mine bøger og fik også et lille glas vin eller to. Det skal man jo på Café Intime, ikke? Det skal man, ja. Ja, og så var der nogen, der købte mine bøger, så det var en stor glæde. Ja, og jeg holder en ny reception den 22. januar i det poetiske bureau i Fældevej nummer 22 på Nørrebro. På Nørrebro, ja. På Nørrebro, ja. Det er det. Du siger, at du har 11 bøger ude. Du har jo faktisk, vi har et lille udsnit her. Ja. Det er en linjeform. Det er også en ny, forholdsvis ny. Nej, det er den første. Det er min debut. Det er din debut. Det er din digtsamling. Ja, det er Heiko. Og så har du en krimi. Ja, den foregår på et psykiatrisk hospital, og så er der en morder, der er løs, og så er der en kærlighedshistorie. Indimellem også. Mellem Nikita og Victor. Sådan. Ja, og den der sådan... Og så er der en anker i midten af det hele. Det er jo noget helt andet jo. Ja, og den er jeg meget stolt af, og den står også på Ribe Museum og Statsmuseum for Kunst. Sådan. Ja. Som man kan købe der, ja. Ja. Fordi det jo burde vel også være noget, som... Der måtte være akademikere inden for kunsthistorie, der skriver den slags bøger, ikke? Ja, ja. Hvordan fandt du på at skrive om Anna Anker? Jamen, det er fordi, at jeg altid holdt meget billedkunst. Jeg har også skrevet en digtsamling om Picasso og Van Gogh. Nej, Van Gogh, den blev aldrig færdig med, men jeg startede på den. Ja. Men det var fordi, jeg har altid så godt kunne lide billedkunsten i Danmark. Og så tog jeg ind på Statsmuseum for Kunst, og så gik jeg rundt til de forskellige billeder, og så skrev jeg et digt til hver, og så tog jeg hjem og redigerede den og arbejdede med den længe, et godt stykke tid. Og så blev det Anna Anker? Ja, det gør det. Har du været på Skagen Museum og set noget der? Nej, jeg har ikke. Eller er det noget, du er på vej til? Jeg har været på Skagen for en del år siden. Ja. Og der mener jeg også, at jeg var på Skagens Museum, ja. Ja. Men det er mange år siden. Ja. Ja. Det lykkedes dig, har jeg fundet ud af, at være på Forfatterrefugium. Ja. Det lyder rigtig hyggeligt. Ja, men jeg har i hvert fald set to steder. Ja. Svaneke på Bornholm. Ja.
Og så er noget med halv... halv hovedgård op i Viborg. Op i Viborg, ja. Og også Ørslev Kloster ved Viborg. Ørslev Kloster. Men Ørslev Kloster ved at, hvad nu det hedder, sætte i stand nu, så der kan man ikke komme om nu. Nej, men Svanegær og halv op i Viborg, det lyder... Jamen, det var også helt fantastisk, fordi når man kommer op til sådan en herregård, ikke, så man føler sig jo helt overvældet, ikke? Og så er der billeder af konger på væggene, og der er søer, og der er... op ved hal, og der er, og min dæk som en dråbe, tager også udgangspunkt op i naturen deroppe, og man kommer ud til den der sø, og den der skov, og den der herregård, og sidder på dyb sig i skriverier, det hele ved, og der er også virkelig dejligt på Bornholm. Ja, Svanegade er jo Danmarks smukkeste købstad, tror jeg nok. Ja, og der var jeg henne i starten af december, og det var helt vidunderligt, fordi at jeg tog til Christiansø, og jeg tog til Gudhjem, og tog rundt på, rundt på øen, så skrev jeg en haiku-digtsamling om Bornholm. Er det, bliver man inspireret? Altså virker det at komme? Ja, det gør det. Væk hjemmefra og ude og sidde der? Det gør det. Det gør det altså. At jeg bor i Brøndby Strand, og det er betonbyggeri, og det er jo ikke så kønt. Nej. Så det inspirerer altså at komme ud i smukke omgivelser. Ja, møder man andre som et sted? Eller er man... Det er lidt forskelligt, fordi at nogle gange er der nogen, der har lyst til at snakke med en. Andre gange så er der ikke så mange, der har lyst til at snakke. Det er meget forskelligt. Så går der sådan 10 digter spiger rundt og stiger dybt ned og ser meget koncentreret ud. Altså det er meget forskelligt, om der er nogen, der vil snakke. Ikke? Og jeg skal også på refugie i marts til Tranek her på Langeland i noget af Musikerhuset. Okay. Der er også et, simpelthen, hvordan, hvor, er det noget, man søger via Dansk Forfatterforening? Hvad nu det hedder, de har jo deres hjemmeside, ikke? Ja. Og der, på Dansk Forfatterforenings side, der står også, hvad for nogle refugier der er. Men det der musikerhuset, det har jeg selv fundet, og så har jeg søgt. Og det er i Tranekær. Det lyder dyrt, men det... Det koster en lille smule, men det er ikke så galt. Nej, det er lavet for, at man kan... Jeg skal betale en lille smule for musikerhuset, men det er ikke så galt. Hvor lang tid er man sådan et sted? Jeg skal afsted en uge. En uge kun? Okay. Ja. Var det også på Bornholm og behal? Ja, det er også nu. Det er en uge kun, ikke? Okay, ja. Så det er ikke sådan noget med en lejlighed i Rom i 3 måneder? Nej, det er ikke. Det er næste gang, så kan man sige. Så, det er det. Mm. Hvad er dit... de sidste nye... Mm. Var det kriminalromanen, nu skal jeg lige prøve at styrke? Nej, det er en del siden. Nej, jeg har fået nogle krimier udgivet siden, der hedder Modellernes Pris og Elitens Mareridt, som foregår i modellernes verden og i forfattermiljøet, hvor der er nogle forfatter, der bliver myrdet. Og også nogle modeller, der bliver myrdet. Du har jo også været udfordret af en del sygdom i dit liv, kan man sige. Det har jo også ligesom givet en anden indsigt, som du også bruger i din forfærdelse. Ja, i 90'erne var jeg indlagt på psykiatrisk hospital, og der havde der virkelig meget dårlige forhold. Ikke? Og der skrev jeg også stadig om at kæmpe for det. Og min autobiografi på trods beskriver også, hvordan jeg er indlagt, og så kommer ud og får arbejde. Jeg arbejder i en Føtex, jeg arbejder i en tøjbutik, og så hvordan jeg så bliver forfatter, bliver udgivet og kommer på refugier. Det handler min autobiografi på trods om. Ja. Ja. Og krimien, den ene krimi, det er jo også, der foregår faktisk på et psykiatrisk afdeling. Ja, det gør den. Så der kan du godt bruge det lidt. Ja, det kan jeg godt. Ligesom, Men jeg tror faktisk, at der er mange kunstnere, der har en snært af et eller andet. Ja. Og jeg synes også, når jeg kommer ud og snakker med folk, for eksempel hvis jeg har solgt en autobiografi, eller snakker med folk, så er der en onkel, der har været indlagt, eller en moster, der var det, eller et eller andet, ikke? Altså. Vi har alle sammen et eller andet, enten selv, eller kender nogen, som vel også fordi, at det er blevet mere åbent at tale om det de sidste 20-30 år, er det ikke det? Jo. Det har du vel også kunne mærke, at det er okay. Ja. Før tiden. Du kan også se sådan en som Nyrup, han gør jo et kæmpe stykke arbejde, fordi hans datter begik selvmord. Ja, ja. Så han gør jo også et kæmpe stykke arbejde. Ja. Og det er jo godt, at det kommer ud på den måde, ikke? Ja. Ja. Så det er. Hvordan går det med pressen? Nu fandt jeg noget fra de sjællandske med medier. Mm. Er det svært at komme igennem? Det kan godt være svært. Ja. Fordi der er så mange bud, og jeg har også sendt alle mine bøger ind til de store aviser for at få anmeldt, men det er så svært for anmeldt. Ja, de har sådan en stak sikkert at tage. Ja, det kan man jo sige. Ja. Så det er ikke nemt. Det er det ikke. Man skal gøre et eller andet spektakulært. Ja, og det har jeg prøvet. Jeg har også skrevet til TV2. Ja. Nå ja, man kan jo lige få ud af det, så den stil der, ikke også. Og du har masser at gå på mod, kan det jeg Det har jeg helt lige. Sikkert. Ja. Det er jo ikke. Og du, hvad er i maskinen lige nu?
Jamen, hvad nu der for øjeblikket, så har jeg lige skrevet en digtsamling om, hvad nu universet, ja. Ud fra et poetisk synspunkt. Og så er jeg ved at skrive en digtsamling om, om, hvordan det er nogle gange at være barn og ung, og så hvordan det kan være hårdt, og så blive mobbet og sådan noget. Ikke? Det her barndommens ondskab. Er det digtningen, der lægger dit hjerte nærmest? Jeg ved det ikke. Jeg tror det faktisk. Ja. Det tror jeg. Fordi jeg kan huske, at jeg snakker med nogen. Jo, du kan da godt skrive, du kan da godt skrive poesi, men det der med at skrive de andre ting, det skal du da lige passe på. Men bare ikke, der sagde til mig. Det er ret, der er nogen, der er ærlige, ikke? Ja, ja. Ja, det er jo nok det, man... Men den der, man arbejder med autobiografien, det var et kæmpe arbejde. Ja. Det tog virkelig lang tid. Ja. Så nogle gange så går det nemt, ja. Og andre gange så skal man kæmpe ja. For at få ordene ned på papiret. Ja, ja. Kunne jeg forestille mig, ja. Ja, det er det. Men jeg prøver at skrive, så jeg prøver altså at skrive hver dag. Ja. Her til slut vil jeg da synes, at du skal læse op, for du har faktisk et digt, som jeg du gerne vil, som handler lidt om Frederiksberg, som ja. Udgangspunkt i det, som, ja. Som vi her til slut meget gerne vil høre, ja. Hvis du vil læse det op for os. Ånder i myldret fra trafikkens os, men som slottet tårner i Frederiksberg haves glans, og fortiden anes i barokkens stil, er det, som jeg næsten føler mig nær en kongelig vals, i glimtet for lysekronerne skær, og i kirken anes hver salme, vi ånder i, som Thomas Kingo. Luk øjne op i kristenhed, til vi vil dig lære, hvordan du from velberedt kan mod hans tilkom være. Så ånder man troen ind i et landskab af skønhedens alter, hvor man åndeløst hører ekkoet af tusinde klange af Danmarks folk og stille som dukken på bladene i haven, der jeg fuglerne fornemmer i en stille bølge af dam. Og det er som jeg hører harpestreng i skønheden derfra. Meget fornemt. Ja. Tak skal du have. Hvad digtsamling finder man den i? Nej, det er ikke for nogen digtsamling. Det er en, jeg har skrevet. Det er bare en, du har skrevet her, ja. Fordi du har fået lidt kærlighed til Frederiksberg. Ja, og jeg kommer ret tit på Café Intime. Jeg er ja. Lidt af en stamkunde. det er også et festligt sted, har jeg ja, været. Jeg har kun været der et par gange, må jeg nok. Ja, du må til at komme derhen igen. Det må jeg gøre, ja. Ja. Lille Krøl, tak fordi du kom, og held og lykke med forfatterskabet. Jo, tak skal du have.